Jamen den almindelige parkourtræning er egentlig, den har en relativt fast opbygning, for vi starter altid med at varme op, og vi starter stille og roligt, vi får varmet vores led op, vi får lidt puls op, vi leger lidt, vi kravler rundt, vi får allerede sådan fra start skubbet deres grænser lidt ved at lave nogle underlige ting, som de ikke har prøvet før. Så går vi over og leger med teknik. Hver træning, der har vi ligesom nogle forskellige teknikelementer med. Der vil altid være nogle teknikelementer, der går igen fra træningen forinden, så der er noget genkendelighed. Og så slutter vi altid vores træninger med at lave en conditioning, altså en smule styrketræning og noget pulstræning, hvor de får lov at få lidt sved på panden og smil på læberne og lige brænde ud til sidst, så de kommer godt brugt derfra. Jeg føler helt sikkert, at hovedformålet det er, at de her børn og unge skal komme og fungere i en ny social kontekst. De skal få nogle nye venner, de skal skubbe nogle grænser igen, både fysisk, men også lige så meget i deres kompetencer til at indgå socialt. Jamen, det er hvis det er, at vi for eksempel springer rundt på de der platforme, laver flow igennem banen. Under og over, sådan baglæns. På den der stang, så skal man sidde, og så skal man... Jeg kunne ikke noget i starten, så det er nok det hele. Dem, som står for træningen hernede, parkourudøverne, de giver nogle præcise og rigtig gode beskeder, som eleverne forstår. Så min rolle, den bliver, man kan sige, lidt den i baggrunden, der lige går og samler en op, hvis der er en, der har haft en svær dag. Det kan være alt muligt andet, der spiller ind. En, der har slået sig, eller en, der lige bliver lidt træt lige at komme hen. Og så får jeg en hurtig bitte snak, og så for det meste, så er de med igen. Jeg tænker, alle kan være med. Men der, hvor det bliver ekstra godt her, det er, at I også viser nogle tricks, sådan at vi har det højeste mål, og det er den fineste fornemmelse, eller den fineste bevægelse at se frem til og kunne måle os med. Og det synes jeg, at uanset hvem man er, og hvad for nogle forudsætninger man kommer med, så synes jeg, at faktisk alle elever kan være med på deres niveau. Ja.